Dette er vores screencast omkring jern og jerns fremstilling, hvor vi først tager udgangspunkt i et forsøg og dernæst teori omkring jernfremstilling. I forsøget var formålet at bestemme jernindholdet i ståluld. I forsøget brugte vi svovlsyre og ståluld, hvor vi så opløste stålulden i svovlsyren under varme. Og det gør vi så i stinkskab, fordi at de der svovlsyregasser er meget giftige af indånden, og der bliver lyst af indånden. Og bagefter tilsatte vi så kaliumpermanganat og fandt ud af, hvor meget jern der var i stålulden. Til at starte med var glasset helt klart, fordi at de jern 2-ioner, som er i glasset til at starte med, de er helt klare. Og når jernionerne så reagerer med kaliumpermanganaten, som man kan se hernede i reaktionsledningen, så bliver det den her svagt grønlige farve, som man kan se på billedet til højre. Og når så vi har tilsat tilstrækkelig kaliumpermanganat, så får glasset så sådan en svag rødlig farve, fordi kaliumpermanganat i sig selv er rød, men manganat ikke har nogen farve, og man kan derfor ikke se det, når det har reageret med jern. Og oven i det, som man kan se på reaktionsligningen, så går der 5 jern 2 molekyler til at reagere med 1 kaliumpermanganat molekyle. Og det ved vi, fordi vi har afstemt reaktionsligningen, og det skal vi bruge senere til udregning. Til forsøget brugte vi kaliumpermanganat med en koncentration på 0,02 molær eller 0,02 mol per liter. Og det brugte vi så til at regne ud, hvor mange mol, hvad stofmængden af kaliumpermanganat var. Til det så gangede vi volumen af kaliumpermanganat, som vi fandt ud af i vores forsøg, der brugte vi 18,25 milliliter kaliumpermanganat, som vi så har ganget med koncentrationen, og så får vi så den her stofmængde for kaliumpermanganat. Som vi så i reaktionsligningen fra før, så er forholdet mellem jern og kaliumpermanganat 5:1, og det betyder, at stofmængden for jern er 5 gange højere end kaliumpermanganat, som vi så har regnet ud. Og det kan vi så bruge til at finde massen af jern. Så bruger vi den mængdeberegningsformlen, hvor at vi ganger jernets stofmængde med molærmassen af jern, som jo bare er en tabelværdi, og så får vi massen af jern. Som man kan se her er den masse, vi har regnet ud af jern, lige en tand lavere end den masse, vi havde i vores ståluld til at starte med. Og faktisk, hvis man dividerer massen af jern og massen af stålulden, så får man, at der er 99,63% jern i stålulden. Så vi kommer tilbage til senere. Vi kan så igennem vores forsøgsresultater konkludere, at jern, eller stålulden ikke indeholder 100% jern, fordi at vi målte den til at være 99,63%. Og det vil vi så forklare hvorfor ved at snakke om produktionen af jern, fremstilling af jern. Først vil jeg ridse produktionsprocessen af jern op. Først så udvindes der jernmineraler, også kaldet jernmalm. Disse puttes så i en højovn, der er fuldt med koks, som er næsten frit carbon. Til det tilsættes der også calciumkarbonat, som vil blive brugt senere i processen. Der blæses varm luft ind, altså dioxygen, for at forbrænde koks flere gange i løbet af processen, enten koks eller frit carbon. Så stiger CO2 så opad og møder det her frie carbon, som også danner en reaktion i forhold til at gøre produktet så rent som muligt, og så er der til sidst noget udbytte i form af affaldsstoffer, altså slagge og råjern. I forhold til den kemiske fremstilling af jern, så har vi
så først sker der en reaktion med dioxygen og med carbon, og da dioxygen kommer fra den her varme luft, der bliver blæst ind i højovnen, her i den reaktion, der dannes der så CO2, og det her CO2, det skal vi så bruge, bliver så brugt til at danne en ligevægtsreaktion med carbon for at danne carbonmonoxider. Og det der er smart ved, at det her det er en ligevægtsreaktion, det er at så når de her carbonmonoxider bagefter bliver brugt i redoxreaktionen, så vil ligevægtsreaktionen forløbe mod højre, da en ligevægtsreaktion altid gerne vil have lige afmålte mængder på begge sider af reaktionspilen. Herefter så reduceres jernoxiderne til metallisk jern via den her redoxreaktion, hvor at carbon i carbonmonoxiderne oxideres til CO2, og det medfører så en reduktion af jernoxiderne, som vi har herover til frit jern over på den anden side af reaktionspilen, hvor vi så igen har dannet CO2. Og så er vi snart ved at have et færdigt produkt og nogle affaldsstoffer i form af slagge. Og de her affaldsstoffer, dem vil vi gerne fjerne så vidt muligt fra det færdige produkt. Det her calciumkarbonat skal bruges til, da det CO2, der før blev frigivet i redoxreaktionen, er frigivet på gasform og stiger derfor opad, og reagerer derved med calciumkarbonaten, sådan så at der dannes calciumoxid og CO2 på henholdsvis fast/flydende og CO2 på gasform. Det her calciumoxid, det binder sig så til affaldsstoffer i jernet, og disse affaldsstoffer vil som oftest have lavere densitet end selve jernet, og derfor ligge sig ovenpå på den flydende jernmasse, så det er forholdsvis nemt at fjerne fra det færdige produkt. Og det er selvfølgelig alt sammen produktet er selvfølgelig i flydende tilstand på grund af den rigtig høje temperatur, der er i højovnen. Når vi har et færdigt produkt, så er når vi har jern i så færdig form, som det kan blive via den her fremstillingsproces, så har det et carbonindhold på 4% og kaldes råjern. Råjern, det kan bruges som støbejern, men det er meget svært at bearbejde grundet hårdheden og grundet det her høje carbonindhold. For at mindske den her carbonprocent, så bliver der igen blæst dioxygen ind i højovnen, som så reagerer med de frie carbonatomer, der ligger der og danner CO2 på gasform, som så selvfølgelig stiger opad. Men det er en meget vanskelig proces at få fjernet al carbon fra jernet af, og det er ikke muligt at fjerne det fuldstændig præcis. Det er også derfor, at det ståluld, vi brugte i forsøget til at starte med, ikke havde en jernprocent på 100, men havde den her jernprocent, der var meget, meget tæt på de 100, fordi de sidste procenter er altså carbonindhold. Skal så også sige, at det kaldes også ståluld, eftersom at jern med carbonindhold lavere end 1,5% kaldes stål. Samtidig så er det årsagen til, at det er meget svært at fjerne alt det her carbon, også at det er en ufuldstændig forbrænding, hvilket vil sige, at der stadigvæk er carbon tilbage i produktet.